Det har været en fantastisk udvikling. Vi kommer fra, at vi nærmest kun havde japanere ombord, til at vi i dag har de fleste asiatiske lande repræsenteret ombord på vores skibe på Oslo København. Jeg tror, at det er en rejse, vi lige har startet på. Det er et kæmpe potentiale ude i den her store verden, for der er mange lande, vi ikke engang har udforsket endnu.